at du hører. Nå ja, Patrick han skal lave den akrobatiske nakkeknuser. Så, og det er OS, Jack. Ja. Jeg rækker fuck jo. Ja. Jeg kommer ikke. Jeg er klar igen, vi skal have med over, Jack. Foran sandt ud over trampolin. Du skal kukke lidt i det. Du skal kukke lidt i det. Du skal kukke lidt i det. Tilbage igen. Tilbage igen. Tilbage igen. Og så kukke lidt i det. Land på hovedet. Og så hop ud over, og så for eksempel lande på ryggen. Gør det ondt i hovedet? Du har sgu da ikke noget, det kan gå ondt i. Den lille. Du har jo ingen hjerne. Stop.